우유하면 가장 먼저 떠오르는 나라 덴마크. 그만큼 국민들이 우유에 대한 자부심이 가득한 나라인데요. 덴마크에는 수십 가지 우유들이 있어서 경쟁이 그만큼 치열한데요. 최근 SNS를 통해서 난리난 우유가 있습니다. 바로 한국의 바나나 우유인데요. 특이한 항아리 모양 때문에 눈길을 끌었지만 중독성 있는 맛 때문에 제대로 입소문을 탔다고 하는데요. 덴마크 공영방송에서 집중 취재한 한국의 바나나 우유의 모습은 어떤지 살펴보도록 하겠습니다. 우유의 나라 덴마크가 무릎을 꿇었다. 마트에 입고되자마자 모조리 품절된 한국 바나나 우유. 한국 친구들에게 전화해서 보내달라고 난리예요. 해당 다큐멘터리의 일부를 소개해드릴게요. Danmark elsker mælk. Faktisk er jeg sikker på, at det land, man tænker på, når man malker fra hele verden, er Danmark. Der er en meget oprørende nyhed. På nogle måder indrømmede jeg med rette nederlag. Der var en mælk, der flaksede gennem SNS. Det er bananmælk fra Sydkorea. Hvorfor er det, at det ikke bare er mælk, og bananmælk er så slemt? Bananmælk i Sydkorea er forarbejdet mælk solgt af Bingray siden juni Cheonggyubekchilsipsa. I begyndelsen af Cheonggyubekchilsip-ånde modtog Park Chung-hees regering ibare malkekøer fra Vesttyskland som en del af sin nationale sundhedspolitik og begyndte at producere mælk i Sydkorea. Skolen begynder også at fodre med mælk, hvilket tilskynder til mælkeproduktion og forbrug. Men traditionelt har det koreanske køkken meget sjældent mælk og mejeriprodukter. Koreanere på det tidspunkt var psykologisk og forfatningsmæssigt imod hvid mælk. Udseendet og smagen af forfængelighedsmælk var ikke åndeligt velkendt, og laktoseintolerancen fik den til at gennemgå en pause. Park Chung-hees regering gav ham en kommando om at udvikle mælk, som mennesker ville elske. Korea Japan Europe, dengang et datterselskab af Korean Gunpowder Group, satte bananer, frugter, der var værdifulde på det tidspunkt, som begrænset import. Det var en ernæringsmæssig snack, der gjorde det muligt for hele folket at smage bananerne, og det var planlagt til mælk med banansmag. Til differentiering skulle emballagebeholderen desuden anvendes polystyren, ikke glasflasker og plastpakker. Ved frigivelsen nåede mælk med banansmag toppen af markedet for forarbejdede olier. I Cheonggyubekchilsip-ånde, da bananer blev løftet fra importbegrænsede genstande og forarbejdede olier af forskellige typer blev frigivet, begyndte der at dukke stemmer op indefra, der sagde, at de skulle gøre en forskel. I et spor efter eget valg holder Bingray fast i traditionen og tager muligheden for at holde sig til designet af den runde planpakke, og som et resultat blev det en langsigtet succes med mælk med banansmag. På trods af en kort krise sælges mælk med banansmag på en brændende måde og vil længe blive en gærvare for Bingray. I Cheonggyubekchilsip havde den et enkelt produkt med en omsætning på samsip milliarder won, og i Ichenil skulle dette efter sigende være fordoblet. For forarbejdede olieprodukter er det Bingras-mælk med banansmag, som er det første produkt nogensinde til at nå begge milliarder won i årligt salg. I Icheonsepal, hvor der kun så ud til at være yderligere vækst, blev selv dette overgået af et salg på ibare milliarder dollars om året, inklusiv eksport. I øjeblikket tegner mælk med banansmag sig for Palsipeo-Centoy af det samlede marked for forarbejdet mælk. Banansmagsmælk smager også som rigtige bananer og gader. Der er snarere mennesker, der kan lide gadens smag. Baseret på rammenudler kan det kaldes et chapagetti-lignende væsen. Så hver dag kom bananerne, som industrien understreger, at de rigtige bananer gik ind oprindeligt hvide ud. Selvom de også førte andelen meget kort, oversteg de ikke status som mælk med banansmag. Det siges snarere, at der er mennesker, der kan lide mælk med banansmag på grund af dens karakteristiske, men hader denne. En af grundene til, at mælk med banansmag er så attraktiv, er den unikke beholderform, der er inspireret af fangehullet. Det blev officielt kaldt et kompleks, og ud over komplekset bar det også kaldenavnene krukker, granater, fedttak og fedtstænger. I modsætning til datiden emballageatmosfære, som kun hastede for containere, blev den gjort gennemsigtig for at synliggøre dens indhold. Dette unikke design forbliver en identitet, der symboliserer mælk med banansmag. På tidspunktet for dets introduktion blev det sagt at være et fancy design uden andre fordele end udseende. Den har en hævet form i midten, hvilket gør den mindre transportabel end en firkantet pakke, sværere at fange og svær at fremstille. Det koster mere at lave. Men da jeg skubbede disse designs med det samme, blev formen på selve beholderen et symbol. I udlandet er der også problemer med holdbarhed, som eksporteres ikke kun i form, men blot i pakkeform, med dens karakteristiske form trykt på indpakningen. Det sjove er, at pakkeversionen er den samme smag, i modsætning til kaffekanden Ibai, som har en smag, der får stativet til at smage bedre. Men uanset om dette også har en prægende effekt, eller fans i udlandet hellere vil tage til, lande en pakke og prøve det rigtige fedt på det tv, de vil møde.
er lydhør. En af de ting, som mælk med banansmag gjorde godt, var markedsføring. Som nummer 1 bedst sælgende vare i en dagligvarebutik Mewe. Selv uden en særlig rabat viser den salgsmængder, der adskiller sig i dimension fra anden mælk. Bananer er den eneste mælk, der får en ubetinget sål af 4-dræning i dagligvarebutikken, i modsætning til enhver anden mælk. Ikke desto mindre siges det, at bortskaffelsen på grund af holdbarheden aldrig vil ske, medmindre der ved et uheld afgives en overordre. Så der er denne lyd blandt udlændinge og Alban, at dagligvarebutikken, hvor dette produkt kasseres, er en dagligvarebutik, hvor der er meget lidt eller ingen forretning. Så mælk med banansmag er blevet eksporteret til USA, Canada, Sydøstasien og andre lande siden IG'eren. På grund af dets holdbarhedsproblemer er det indeholdt i en firkant, der ikke er formet som en krukke og har mindre end sasib ml for. Smagen er den samme som den, der sælges i Korea. Ikke nok med det, men mælk med banansmag, som har spredt sig til Japan og Kina, siges at være noget, som mange mennesker kan realisere kurfeber. Det er en betydelig popularitet for oversøiske koreanske wave-fans i Korean Current Boom og har længe været etableret som den koreanske flagskibsdrik. Da jeg rejste til Korea, var en af dem et must i et system. Udover mælk er den karakteristiske urneform også populær og sælger ting som bananmælksminiatyrer og rådebod på. Det var også med god grund, at mælk med banansmag var i stand til at opnå en overvældende sejr i mælkekraften Danmark. Jeg håber, jeg kan spise fedt dagen efter. 해외 각국의 반응 살펴보도록 하겠습니다. 바나나 맛 우유병은 여러 개 모아서 세워둬도 귀여운 거 알아? 정말 너무 귀여워. 내가 한국 여행 가서 뚱바를 실제로 먹어보고 이 병을 그대로 가져온 거잖아. 바나나 맛 우유는 정말 사랑이야. 직장에서 스트레스 받은 날에 하나 딱 가서 시원하게 벌컥벌컥 마셔봐. 모든 스트레스가 날아간다고. 난 처음에 진짜 바나나를 넣은 줄 알고 시겁했거든. 왜냐면 난 바나나를 안 좋아해서. 그런데 먹어보니 아니더라고. 약간 다른 맛이야. 거부감이 없는 맛이랄까? 적당히 달콤한 맛과 부드러운 풍미가 일품인 바나나 맛 우유야. 남녀노소 모두 좋아할 맛이니까 바나나 안 좋아하더라도 한번 꼭 먹어봐. 흰 우유를 좋아하는 편이야. 고소하고 원조가 최고잖아. 그런데 바나나 맛 우유는 좀 달랐어. 한번 먹고 나니 흰 우유 말고 또 다른 매력이 있더라고. 그래서 사람들이 한국의 바나나 맛 우유에 그렇게 환장을 하는구나 싶더라. 한국 안에서도 긴 역사를 갖고 있고 동시에 꾸준한 사랑을 받는다고 하니 그 맛이 어딜 가겠어. 아무튼 한국은 바나나 맛 우유도 최고네. 세상을 보는 눈, 구독과 좋아요는 채널에 큰 힘이 됩니다. 감사합니다.